Jeg er leder i en kristen Harley-klub, og på landsplan er vi er 2 afdelinger, vi er cirka 20 rygmærker. Så er jeg kristen, uddannet elektriker, jeg er sikkerhedsvagt og pædagogisk assistent, som jeg blev for 6 år siden. Som 12-årig, der hjalp jeg min farfar med at så lave alkohol, sprit. Og der lærte jeg at så drikke. Og det har forfulgt mig siden. Min far han har haft et destillationsapparat. Jeg har selv haft et destillationsapparat. Og alkohol har været en del af hverdagen, både for mig og min familie. Mine 2 bedstebrødre, de er døde på grund af alkohol, druk. Og så for 10 år siden kom der en kristen Harley-klub til Danmark, og de startede en afdeling op i Aalborg, hvor jeg boede. Og for at blive medlem, så skulle man stoppe med at drikke. Inderst inde, så ville jeg jo gerne stoppe med at drikke, men det er godt nok svært. Og så blev aftalen med konen og mig, at hvis jeg stoppede med at drikke, så kunne jeg købe en Harley. Og så fællesskabet i Harley-klubben, det gjorde, at eller det var en af måden på, hvorpå jeg kunne stoppe med at drikke. En anden måde var, at jeg gik til præsten i den kirke, jeg kom i, og sagde, at jeg har et problem, og i Bibelen står der, at hvis man har et problem, så kan man komme frem til ledelsen af kirken, og så kan de bede Gud om at så hjælpe en. Som kristen klub, der har vi et rigtig godt ry blandt dem, som vi kører med. Respekt, loyalitet, det er 2 nøgleord. Altså, har man respekt for hinanden, det er en betingelse for at så køre i det miljø, som vi kører i. Den forskellen fra mig og så til dig, ja, bøn, læs i Bibelen en gang imellem, og så opsøg det i kristne fællesskab, og det er nok den eneste forskel. Ellers er jeg jo ligesom alle andre.